Yeah. Coming for the same button. Og de er virkelig dårlige mave. Ja, de sad ude på græs, så kom over til græs. Så vi bare få fint på folk i stedet for. Nu har I, jeg tror, I har fået dessert nok i dag. Ja. Måske, jeg ved ikke, hvor længe du har været der, men... Nej, jeg har altså ikke. Fordi, hvorfor det er ret hurtigt? Hi.
Did it blow? Yeah. It's nothing. Oh, that's where I'm at in the store. Er det en gedde? Nej, jeg passer dem. Nogle gange gør de det. Ja. Jeg har gerne prøvet at mærke hornene. Nej, jeg slår de der. Hvor er hornene? Jeg har det. Ja, de kan bide.
Oh ja. Ha ha.